Han har en sådan så er det i orden. Du må selv om, hvordan. Og du får lov at tænde det, lover jeg dig. Svøm for helvede, mand. Film mig for helvede. Nej, det der, det er fugle, ikke? Hallo Bjørn, kom lige her med det der håndklæde der. Hvad? Ja. Det er faktisk... Kan du ikke holde den her? Og du tager et håndklæde for dig selv, for mine er helt nye, tak. Og jeg skal ikke have andet mad på mine håndklæder. Jeg skynder mig. Det er irriterende, at jeg ikke kan zoome ind på den her. Det er irriterende, at jeg ikke kan zoome ind på det her lort. Skulle han ikke også svømme tilbage? Det er godt, David. Skal han ikke svømme tilbage? Frank, skal han ikke svømme tilbage? Nå. Han kan frem og tilbage. Nej, han behøver ikke svømme. Hvis han kan gå hele vejen, så må han gerne. Kan han ikke ud den der? Ja, det er i orden. Det kan han ikke ud i den der. Han kan ikke gå i den der. Han kan slet ikke bunde i den. Han kan ikke. Du venter bare til, du er klar. Frank. Jeg har allerede vundet. Frank. Ja, det har han jo sådan set. Frank. Han har vundet. Han skal også tilbage igen. Frank. Ja, det er meget godt. Du må gerne gå tilbage, hvis du vil. Frank. Han kan ikke bunde ud i den der sø. Ja, det har han. Ja, det har han været under vandet, så har han vundet. Frank. Frank. Kan du ikke lige holde den her hånd? Frank. Jeg gider ikke stå med hans telefon. Kan du ikke holde begge? Frank. Det er ham, der lige... Frank. Han kan ikke bunde i den der. Nej, ikke ude på midten, men han har fået bundet i kanten. Kommer valrossen tilbage. Skål! Er den ikke det? Sagde du ikke, at han ikke har bundet? Det plejer man fandme ikke at kunne de der. Jeg plejer at være bundet på midten. Men man må gerne gå tilbage. Du har vundet, lige meget hvad du laver eller gør. Prøv lige at stå på hovedet, Nicolaj. Så åbn munden og lungerne. Nej. Er det ikke Han klart? har vundet mit sidste, ja. Sådan er det. Ja, hvis man får en god griner på, så... Ja, lige altså, I andre, I fik den gratis. Ja, men jeg ryger så slet ikke, vel? Nej, men altså, det er også ligegyldigt. Ja. Han får lov at ryge alt, hvad han vil, og så skal jeg ryge 2. Og så får Så er der også prøvet det, Jørgen Nicolaj. nummer 3. For han har kørt efter, og så tror jeg faktisk ikke, at han jo. Ja. Jeg har sgu røget en del med den. Ja, det bliver 1, 2, 3. Han henter håndklædet, jeg giver hans svømmer. Så bliver du 4. Hvad sagde du? Nej. Du er lige tæt med at sætte dig der.